Jeg hedder Karantæne, og det her er min lillebror Flemming Fedtbjerg, og her er min mor og frøken Flæske. Og her kommer min far, der står Fedtbjerg. Karantæne. Nej, hvor er den ulækker, mor. Wow, fuck, hvor det ligner pis, mor. Mor, den ligner dig, da du blev født, men heldigvis er du ikke sådan nu mere. Det var sgu godt, jeg tog en pande med. Altid klapper du fra det vejen. Jeg har sgu også haft madkundskab, så du holder bare kæft, ikke? Gurli er virkelig lost. Hvad fuck i alverden er vi her for, mor? Stop det falske grin. Nu skal vi sgu fandme se nogle dinosaurer, eller hvad fuck det er. Kom så, Fedtbjerg. Eller jeg kunne blive en dronning. Hvad fuck glor I på? På dit ødelagt liv. Jo mere efter. Ja, nogle gode komplimenter, jeg får, hva'? Hey, alt det lækre chokolade. Kom sgu nu, kællinger. Hvad fuck glor I nu på, mand? Det er sikkert mit flotte hår. Men I har ikke noget hår. Jeg har mit lækre skæg, mand. Dronning af alle de grimme. Jeg befaler, at du får ud af det her museum. Selvfølgelig, min dreng. Og gerne nu, tak. Nå, men lad os se nogle dinosaurer for koder, eller hvad? Brug vores lange baconben til at gå derhen. Det er endelig, at du får noget ud af at gå i skole. Jeg ved det godt, bare jeg er god far. Men dit fuckede endelig kom du, mand. Hele mor. Kommer i fedtklumper. Jeg er fra gris, men jeg tror ikke, Gustav tør at se dinosaurerne. Han er alt for bange. You for the happiest year of my... Tak fordi I så med. Håber I vil se med i den næste video. Farvel.